varmt velkommen til den her video. Det er den 10. video. Det er frisørens tror jeg får min faste kunde nu, og det er rigtig godt. Hej. Lad os se på det. Det kan jeg godt tak fordi der kom en kunde bede om penge. Tak. Jeg tror det var et frisør. Hej, jeg vil gerne lave mit hår. Waka tiki tiki waka waka tiki tiki waka waka. Rolig, jeg skal lave dit hår. Det er bed om pengene. Har du en penge? Altså, du skal give nogle penge. Jeg mener det. Du kan ikke bare gå ud. Hallo, det mener jeg. Jo, så jeg. Tak, undskyld. Wow, jeg troede, jeg kunne ikke lide det der arbejde. Jeg ved ikke, om der kommer flere kunder, men det tror jeg ikke. Gå godt, du kan sætte det ned. Okay, du er færdig. Jeg skal ikke tage noget mere. Du fikser en vaske. Hej, hej. Jeg håber, I kunne lide den her video. Må jeg få en slikkepind? Waka waka. Waka waka waka. Tak fordi I ville se med i Ejes video. Farvel!